Vores fiskebestand er globalt set er i en dårlig stand. Vi har nok hørt det alle sammen, for eksempel i nyhederne, når de taler om lukningen af Tobis -fiskeriet. Eller torskebestanden omkring Danmark, der er på så lavt et niveau, så der laves genopretningsplaner for den. Men har politikerne egentlig noget værktøj til at vurdere, om de her genopretningsplaner, de egentlig er gode er effektive? Eller famler de i blinde, når de skal beslutte, hvilken af forskellige planer de skal indføre. I dag der vil jeg fortælle jer om et økonomisk værktøj til måling af for eksempel genopretningsplaner ved fiskeriet. Jeg vil fortælle jer helt konkret om et projekt, jeg har arbejdet med om torsk og jomfruhummer ved Kattegat og Skagerak. Og i den forbindelse har vi arbejdet med et økonomisk værktøj til at vurdere, hvordan kan vi bedst genoprette torskebestanden ved Kattegat og Skagerak. Personligt, der husker jeg som barn, når jeg tog med mine forældre ud og sejle i deres lille motorbåd. Vi tog pilkesangen frem, og vi kunne hive den ene torsk efter den anden op ude ved Romsø. I dag, 20 år senere, når jeg stadig tager med mine forældre ud at sejle, så har vi ikke længere nogen succes med pilkesangen. Der er ingen torsk ud ved Romsø. Vi oplever det selv. Lad mig et globalt perspektiv over det her. FAO har i 2010 øhm, lavet en vurdering af verdens fiskebestande. Grafisk kan vi illustrere det sådan her. Det er en tredelt graf, hvor den grønne del af grafen beskriver verdens fiskebestande, som er underudnyttet, forstået på den måde, at der faktisk kan fanges flere fisk fra bestandene, uden at det påvirker bestandene. Den, den, gule del af figuren illustrerer den del af vores fiskebestande, der er udnyttet lige til grænsen. De er fuldt udnyttet, kalder vi dem. Det vil sige, at vi kan ikke længere fange fiske hårdere på den her bestand, uden at vi påvirker bestandens gydeevne, bestandens overlevelse. Den røde del af figuren handler om den overudnyttede, udtømte dele af vores bestande. Det er de bestande, som er blevet fisket så hårdt på, at de enten er udtømte, de er under genopretning, eller de simpelthen er lige på kanten til at tippe over. Det vi kan se af figuren, det er, at den, fuld, den del af vores bestande, der er fuldt udnyttet, ligger på et jævnt niveau omkring 50 procent. Den grønne del af bestandene, altså dem, der er underudnyttet, har været aftagende over tiden, mens den røde del på figuren har været stigende over tiden. Så der er altså en global tendens til, at vores fiskebestande kommer i en kritisk, mere og mere kritisk situation, og der er behov for at vurdere, hvordan kan vi genoprette vores bestande. Så selvom jeg vil tale om et lille lokalt eksempel fra Danmark, er det her faktisk noget, der runder ud i et større perspektiv. I Kattegat og i Skagerak er der et blandet trålfiskeri efter flere arter. Der fanges specielt jomfruhummer, men som en del af det trålfiskeri er der også en bifangst af torsk. Torskebestanden ved Kattegat og Skagerak er i midlertid i så dårlig stand, at der er behov for genopretning af netop den bestand. Der er forskellige måder, hvor man kan genoprette en bestand på. Man taler tit om, at fartøjerne skal bruge et andet redskab i deres fiskeri. Den måde, man har valgt at arbejde med genopretning i torskebestanden i Kattegat og Skagerak, har været at kigge på to forskellige redskaber i tillæg til det eksisterende redskab. Den måde, man i dag fanger torske Kattegat og Skagerak på, er ved at bruge en 90 mm diamantmaske i netposen i trålet. Hvis man ønsker at genoprette bestanden, kan man ændre på det redskab, som fartøjerne bruger. Man kunne for eksempel arbejde med at indsy et panel, hvor maskestørrelsen er større end den traditionelle 90 mm. Her kaldt 120 mm panel. Alternativt kunne man indsætte en metalrest i trålen, hvorved de, større og mellemstore torsk har, undskyld, de små og mellemstore torsk har lettere ved at slippe ud af trålposen. Det er forskellige måder, man kan arbejde med genopretning af en bestand. Hvis man beder fiskerne om at indføre et nyt redskab, en ny teknologi i deres fiskeri, har det naturligvis en omkostning for fiskerne. På den anden side set må vi have en formodning om, at redskabet også er med til at genoprette bestandene omkring Kattegat og Skagerak. Man vil have en formodning om, at ved at indføre et nyt redskab i øh, fiskeriet, vil der være en stigning i bestanden. Bestanden vil efter indførsel af det nye redskab altså stige, som tiden den går. Efter en rum tid må vi forvente, at bestanden har opnået en ligevægt, hvilket illustreres ved den vandrette del af kurven herhen. Når vi nu skal måle, om sådan et nyt redskab i fiskeriet er effektivt, så skal vi have en vurdering af, skal vi vælge det ene redskab frem for det andet redskab. Den traditionelle økonomiske teori vil typisk sige, at lad os anvende en cost-benefit-analyse. Altså lad os måle fordelene i kroner og øre. Lad os måle omkostningerne i kroner og øre og veje det op mod hinanden. Hvis nu fordelene overstiger omkostningerne, ville redskabet jo være at foretrække. Nu er det bare sådan, at det er ret svært at sætte kroner og øre på, hvad en ekstra torsk i kattegat og skagerak egentlig er værd. Det er også ret svært at sætte kroner og øre på, om det egentlig er størst betydning, om man har en lille torsk eller en stor torsk i kattegat og skagerak. Så kunne man jo fristes til blot at kigge på udgifterne ved at indføre et af de to redskaber i fiskeriet. Hvis vi gør det, kunne vi få et sådan billede. Det her billede illustrerer omkostningerne for alle fartøjerne i Kattegat og Skagerak ved den nye redskabstype. Eller rettere, det er ændringen i omkostningerne ved den nye redskabstype. Det betyder altså, når en given fartøjsgruppe, altså trålerne, bliver bedt om at bruge et nyt redskab, så har det en omkostning for trålerne. På den anden side, de øvrige fartøjer, der også fisker i Kattegat og Skagerak, de vil få en gevinst i og med, der vil være en forbedring i bestanden, og de vil have lettere ved at fange torsene. Samlet set giver det et billede som det her, hvor det per år er opgjort, hvordan ændringen i omkostningerne er ved de to redskabstyper. Når man kigger på billedet her, ville man jo, hvis man kun tog omkostningerne i betragtning, ikke være i tvivl om, at, at indføre et, øh, et panel med 120 mm har lavere omkostninger samlet set for fiskerne, end det vil være at indføre en metalrist i nettet. Så alene baseret på omkostningerne, vil man hælde til en betragtning om, at det ene redskab ville have mindre omkostninger for fiskerne end det andet, og dermed være at foretrække. Det alene er jo ikke nok. Vi har jo også en effekt på bestanden. Torskebestanden får det jo bedre, når vi indfører de nye redskaber. Det er jo hele hovedformålet med at indføre redskaberne. Hvis målet i sig selv er, at torskebestanden skal få det bedre, hvilket det jo må være, i og med, at vi har indsat de her genopretningsplaner, så er vi også nødt til at lave en vurdering af, hvordan får torskebestanden det bedre. Det er her, vores analyse kommer ind på banen. Som jeg nævnte før, har vi en formodning om, at ændringen i bestanden er positiv, fra vi indfører det nye redskab. Det kan være underordnet, om det er det ene redskab eller det andet, men det er klart, der er forskel i, hvor meget bestanden forbedrer sig afhængig af, hvor let det ene redskab fravælger de små torsk sammenlignet med det andet redskab. Spørgsmålet er nu, hvordan skal vi måle effekten på torskebestanden? Skal vi blot måle effekten på bestanden i hvert år, frem til vi opnår den nye ligevægt i torskebestanden? Her illustreret ved tidspunktet G. Eller skulle vi egentlig i virkeligheden måle torskebestanden år for år for år i al uendelighed fremover og sige, det er den her forbedring, vi får sammenlignet med det traditionelle redskab i fiskeriet? Eller skulle vi blot tage udgangspunkt i et enkelt punkt, altså det år, hvor ligevægten er opnået efter det nye redskab er indført? Eller skulle vi i virkeligheden lave en afvejning imellem og sige, at hvert eneste år er der en ændret bestandssammensætning? Der er nogle flere små torsk, nogle flere større torsk, nogle flere lidt større torsk osv., og, og lægge det sammen til vores vurdering af, hvordan bestanden har fået det bedre. Der er ikke en klar definition af, hvilket af de her typer af effektmål, der vil være at foretrække. Vi har derfor arbejdet videre med alle de fire effektmål, jeg har talt om, for at vurdere, hvor, hvilket af de forskellige redskabstyper, der kunne være at foretrække. Når vi sammenholder ændringen i omkostningerne og ændringerne i effekten på torskebestanden, er vi nu klar til at give en vejledning til politikerne. Vi kan beskrive, hvilken pris der er for en opnået forbedring i torskebestanden. Og konklusionen er egentlig lidt overraskende. For afhængig af, hvilken type af effektmål vi anvender, er der forskel på, hvilket redskab, der er mest omkostningseffektivt. Figuren her viser et eksempel på det. Ud af den vandrette akse har vi ændringen i effekt. Og det vi kan se, det er, at det ene redskab har en mindre ændring i effekt end det andet redskab. Altså metalresten som er meget selektiv, det vil sige, at den fravælger rigtig mange fisk, har på sigt en stor betydning for bestanden. På den anden side har vi omkostningerne. Op ad aksen kan vi se, at det redskab, der hedder 90-120 mm, hvor vi altså sætter et, et ekstra net, et ekstra net ind i vores trålpose, har vi en lavere omkostning, end vi har for det redskab, der hedder grid, som altså er metalresten til at fravælge fisk. Når vi tegner en streg fra nulpunktet op til de to stjerner, som henholdsvis viser effekten, ændringen i effekten og ændringen i omkostningerne, får vi et billede af den pris, der er per opnået forbedring. Stejlheden på linjerne fra 0,0 op til stjernerne, fortæller os netop, hvordan den pris den er. Som det er illustreret her, hvilket kommer fra den type af effekt, hvor vi regner med sammensætningen på store torsk og små torsk i vores bestand, kan vi se, at linjen fra 0,0 op til panelet er fladere end linjen fra 0,0 op til 9020. Det betyder, at panelet er mere omkostningseffektivt en 90-120 mm redskabet. Konklusionen er dermed overraskende, fordi at selvom redskabet har en meget stor omkostning for fiskerne, har det også så stor en effekt på vores bestand, at det rent faktisk opvejer hinanden i pris per forbedret bestandsenhed. Vores budskab er dermed, at det har stor betydning også at tage effekten for bestanden med i sin betragtning, når man skal lave en vurdering af, hvordan man skal udfylde målene i en genopretningsplan. Men effekten for bestanden kan måles på mange forskellige måder, og målet for og, og måden, man måler det på, har betydning for den konklusion, man kan få frem. Det skal jo selvfølgelig understreges, at analysen ikke tager højde for, hvem der skal betale omkostningerne ved det ene redskab frem for det andet redskab. Analysen tager udelukkende de samfundsmæssige briller på, kigger på de overordnede omkostninger for fiskeriet, uden at tage højde for, at der rent faktisk er en gevinst for de fiskere, der ikke skal ændre redskab, mens der er en stor omkostning for fiskere, der skal ændre redskabstype. Omkostningerne vejes op mod forbedringen i bestanden for at give et endeligt mål og en endelig vejledning til politikerne. Tak for jeres opmærksomhed.